Godmorgen, Hans. Og godmorgen, Preben. Det er så teknikken fra CISA, der kører. Det skulle jo så være den første direkte transmission herfra. Eller hvad skal man sige? De indledende forberedelser. Det er nu på en måde et uheldigt tidspunkt, vi har valgt. For det blæser ret kraftigt herude i øjeblikket. Så jeg må sidde i ly helt heroppe i stævnen. Og der fanges udstødningen ret kraftigt. Så det virker måske ligesom en trakt. Jeg kan ikke stikke hovedet op, for så er jeg bange for, at talen her den bliver helt overdøvet af blæsten. Jeg kan godt lige prøve. Det går slet ikke. Men jeg må sidde hernede på hug. Det har regnet her faktisk en hel del i aften, men det er nu tørvejr lige i øjeblikket. Og det er også ligesom blæsten har lagt sig en del, men det er langt fra helt roligt endnu. Der står også en del sø heroppe, men det kan jeg ikke engang få med, for sætter jeg mikrofonen ud til vandet, så overdøver blæsten det. Men jeg har gået og rodet, eller vi har gået og rodet og syslet, og vi har faktisk fundet frem til, så jeg tror godt, det kan lade sig gøre, hvis vejret bliver nogenlunde rolig, og så hvis at der bliver sat den her hætte på mic'en. Det er så det lange kabel, jeg har i øjeblikket, og det lader så heller ikke til, at højfrekvensen render med ind. Ankerkæden, den ligger også og kører frem og tilbage her, så det er muligt, den laver noget støj. Jeg ved, jeg kan finde en anden stilling, der er bedre. Nej, det tror jeg ikke. Det er vist bedst her omkring ved. Men Werner og jeg, vi har fundet en speciel hilsen frem til jer derinde. Specielt til dig, Hans, og til dig, Preben. Og hvis Werner kunne finde den frem dernede, så kommer der en melodi med Paul Robeson. Og det er altså specielt tilegnet jer fra teknikken herude. Har du den klar, Werner? Halløj. Ja. En sjöman älskar havets våg, ja, vågornas brus. När stormen skakar mast och tåg, för stormarnas sus. Farväl, farväl, förtjusande mö. Vi komma väl snart igen. Farväl, farväl, förtjusande mö. Vi komma väl snart igen. Min trogna flickas varma kyss vid vågornas brus. För sista gången fick jag nyss för stormarnas sus. Farväl, farväl, förtjusande mö. Vi komma väl snart igen. Farväl, farväl, förtjusande mö. Vi komma väl snart igen. Ger hon mig sin hand vid vågornas brus. Då känns det tungt att gå från land för stormarnas sus. Farväl, farväl,
förtjusande möt. Vi kommer väl snart igen. Farväl, farväl, förtjusande möt. Vi kommer väl snart igen. Ja, det må I undskylde. Det var Werner dernede, der ikke syntes, det var den rigtige, der skulle komme. Det var altså ikke Poul Robinson, men det blev vi jo altså klar over. Men jeg tror, jeg vil afslutte det forsøg her. Jeg vil håbe, I har hørt det derinde. Men som sagt, så er det jo ret dårlige forhold til den slags ting lige i øjeblikket, på grund af det faktisk ret kraftige blæsevejr, i hvert fald her til mikrofonen, der dutter det ikke rigtigt. Det fløjter også noget her i vejerne ved siden af. Men hvis der er nogen, der skulle høre det her, så er der altså en prøveudsendelse fra Radio Mercur. Men jeg vil prøve, om jeg kan få den her specielle hilsen til jer frem til altså Hans og Preben. Og hvis du kunne finde den frem dernede, Werner, den med Poul Robinson, så vil jeg sende de bedste hilsner til jer derinde fra Werner og Ib. Ha' det pænt. Godmorgen, og rigtig god søndag. De lytter til en prøveudsendelse fra Radio Mercur. Ja, sådan nogenlunde lød de første lyde fra den såkaldte piratsender i juli måned sidste år. Der var vist ikke rigtig nogen, der for alvor troede på, at Mercur kom i gang. I hvert fald ikke på det tidspunkt. Alle officielle instanser var jo på forhånd fjendtligt indstillet. Ja, de kan sikkert huske, hvad pressen skrev om Post- og Telegrafvæsenets indsats for at få Mercur-senderen slået helt ud af skalaen, af FM-skalaen, og i øvrigt alle skalaer, der har forbindelse med radioapparat. Men prøveudsendelserne kom der i gang, selvom det var et fortal, der kunne høre, for senderen var jo ikke ret kraftig på det tidspunkt. Men prøveudsendelserne kørte, de kørte hver dag. Aviserne skrev op og ned af stolper om, hvor forfærdeligt det var, at vi var i gang, og at det var en skrækkelig tanke, at man skulle have en kommerciel radiosender herhjemme. Alle var jo opdraget til, at sådan noget var noget, der var umoralsk, sådan noget var noget rigtig væmmeligt noget. Tænk engang, hvis man skulle til at reklamere for tandpasta inde midt i Beethovens 5. symfoni. Det var jo en ulidelig tanke. Men sådan var det, og folk troede faktisk på, at sådan ville det blive. Vi håber, at vi i det år, der nu er gået, har vist noget andet. Det er rigtigt, at vi bringer reklamer for det, som det vi skal leve af. Men Beethovens 5. får nu alligevel lov til at stå alene stadigvæk, når vi spiller den. Den bliver i hvert fald ikke generet af utidige reklameindslag. Men prøveudsendelserne fra Mercur sluttede, og den 2. august skulle vi så til at indlede. Jeg har lyst til at spille lidt af indledningsbånden for dem om et lille øjeblik. Men først vil jeg fortælle, hvad mas vi havde. Kan de huske skibet? Det gik på grund. Antennen knækkede. Og der skete en forfærdelig masse ting. Så stod der alarmerende oplysninger om i aviserne, at nu var det lykkedes Post- og Telegrafvæsenet at kuldsejle vores lille skude. Og der gik alle hånde rygter. Vi nåede frem til den 2. august. Nogle få minutter før udsendelserne skulle starte, skete der et eller andet teknisk ude på skibet. Hvad det var, der skete, er jeg ikke klar over, for radioteknik er ikke noget, jeg har særlig meget begreb om. Men i hvert fald kunne vi slet ikke sende med den styrke, vi havde forudset, vi skulle kunne sende med. Resultatet var, at kun ganske få lyttere kunne høre os. De ganske få entusiaster, som havde bygget nogle kæmpe stilladser op af antenner rundt omkring i byen, de lyttede, men der var meget støj på udsendelserne. Og jeg tror, det er de færreste af vores lyttere, der kender indledningen. Og den synes jeg, de skal høre nu. De lytter til Radio Mercur. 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 Radio Mercur vil blandt andet bringe dem. Men musik og musik er jo i høj grad flere ting.
Musik er musik. Det kan ikke nytte noget andet musik. Men musikken kan også være livsfarlig ved, at nu skal I høre. Min onkel, Lange Adolf, de kender ham godt. Han var lygtetænder på Færøerne. Han var også tosset af musik, men han var så interesseret, så han kraperede af hver en aften. Han sætter derhjemme i skumringen og skal til at spille Teaterjentens søndag for madammen og hunden. Så pludselig så tager han altså et langt sug i mundharmonikaen for rigtigt altså. Og nu skulle han have følelse i melodien. Og så ryger harmonikaen ned i halsen på ham og kvæler ham. Der kan man altså se, at musikken kan også være livsfarlig. For havde han nu spillet fløjl eller bas, for eksempel, så var det jo aldrig sket. Radio Mercur bringer for eksempel det er jo langhåret musik. Jo, men der er også blidere toner. De nye slager. Vinden har nyet en sang på min vej. Tag min sangen om dig. Og regndråber drypper i drillende leg. Tag min sangen om dig. Men hvide måge kommer vi desværre til at tabe på gulvet. Rytmisk aperitif derimod. Var det noget? Musik til opvasken får de også. Desuden vil Radio Mercur bringe revytransmissioner. Kvinden er slet ikke svag. Hun ordner mændene. Under hånden, under hænderne. Og hvis hun ikke lige præcis er nonne, så kan der hende alle hånden. Ugens kriminalfyser. Nu er der
spænding. Mon alt tager en vending, og fanger de fyren til sidst. Hænderne klammes, når garnene strammes om denne brutale sadist. Slottet er fyldt med betjente. Alle har gjort testamenter. Ude i frosten, der står de på posten og følger diverse instrukser. Derovre og bager med klapperne kæver og rysten i deres bukser. Ingen er trygge. Der ser de en skygge og hører en stemme, der brummer. Haha, der har vi manden. Nu er han forsvanden. Snart ender den grusomme kummer. Hvem bliver den næste, som døden vil gæste? Den fortsætter sin næste nummer. Og så kommer der vel også reklame. Ja, reklame i radio er der ikke noget uartigt ord, vel? Nej, med reklame har vi råd til at give dem, hvad de vil have. Den internationale kommercielle radiosender Merkur. Jamen, hvad er en kommerciel sender egentlig? Radio Merkur er en upolitisk radiosender, der arbejder på linje med tilsvarende udenlandske reklamesendere. Men Radio Merkur vil ikke kopiere udenlandske reklamesendere og deres metoder. Radio Merkur tilrettelægger sine programmer specielt for danske lyttere og sender dagligt fra kl. 18 til 24 i FM-båndet på 93,120 MHz. 93,12 MHz, ja, det var dengang. Det blev til en hel bunke andre ting. Og en overgang var der faktisk lidt forvirring i hele lytterstanden om, hvor vi egentlig befandt os på bølgebåndet. Og i øjeblikket, der sender vi jo på 89,5 MHz, og det vil sikkert også blive forandret. Grunden til det var jo naturligvis fjernsynens oversvingninger, som forstyrrede os. Det hed så en overgang, at vi forstyrrede dem. Det håber jeg, der ikke har været tilfældet. Men så meget om bølgelængden eller bølgelængderne. Men de aner ikke, hvad mas vi havde i starten. Alene sådan noget som, vores lille signaturmelodi. Vil de vide, hvordan den blev til? Det foregik på en hyggelig og morsom måde, men det varede flere døgn. Jeg vil lige give dem et lille udsnit af selve optagelsen, som Ib Glindemann stod for. Den første I to, den var sgu okay, var den ikke? Ja, den første vi tog, den var sgu okay. Det var Ib Glindemann. Og Ib sled i det. Han var besat, ligesom alle os andre, af en entusiasme, som gik langt forbi det økonomiske. Og det er lidt kedeligt, vi ikke kan have Ib Glindemann orkestret her i aften. Men det ligger altså sådan, at de optræder i Hamburg for øjeblikket. Vi havde håbet, de kunne være hos os. Ib Glindemann, det var ham, der satte præget på den musikalske afdeling af Radio Merkurs repertoire i starten. Kan de huske udsendelserne? Lyt og dans! En afdeling moderne rytmer og temaer, arrangeret og serveret for den af Ib Glindemanns orkester, Karskov Bolshinski-kvintetten og sangeren Pedro Biker.
Tenorsaxofonisten Bill Holman har i Blindemanden tilegnet orkestrets første nummer. Uffe Karskov altsax, Alad Bonsjenski trompet, Atli Bjørn piano og Pedro Biker trommer er solister i Blindemandens komposition Hello Bill. Og de kunne sikkert også kende Pedro Bikers stemme. Biker, som startede som trommeslager i Glintermanns orkester. Han blev speaker på deres udsendelser, og han endte minsandten også med at synge til orkestret. Altså, det var det første, hvad skal vi sige, rent praktiske resultat af Mercurs anstrengelser for at popularisere stationen Pedro Biker som sanger. Han er nu i fuld gang med at indsynge grammofonplader, og de har hørt ham tidligere på aftenen i vores jubilæumsudsendelser. Glintermann-epoken var ikke ret lang med orkestermusik hver eneste aften, men den kommer som nok igen, det håber vi da. Derimod skete der noget, som de sikkert alle sammen kan huske. Kan de huske Victor Borge? Kan de huske det store show i palæet, hvor folk strides om at få billetter? Skal vi lige glimte tilbage til palæet i en minderige aften, da så at sige alle, der overhovedet kunne lytte til Radio Mercur, lyttede. Her kommer Victor Borge. Hjertelig tak, mine damer og herrer. Det var jo en uventet begyndelse. Jeg havde jo regnet med, at jeg ville være den eneste, der stod op. For øvrigt er jeg lige stået op. Jeg har lige stået op i halvanden time og ventet. Det var uhyre venligt af dem. Nu vil jeg du dertil sige, at lytterne derhjemme behøver jo ikke at stå op. Medmindre de ikke har sat sig til deres fonaradio endnu. Ja, der kom jo sådan en, at man kalder kommercielt. Den var jeg slet ikke regnet med. Ja. For min slutningsbemærkning vil jeg gerne have lov til at nævne, at jeg troede, de var på vej ud, nemlig. Jeg vil gerne have lov til at byde dem velkommen til lytteriet. Og velkommen ombord. Ja, bølgerne går jo lidt højt i aften. Jeg håber, de går så højt, at alle kan høre dem. Nu skal jeg prøve at fortsætte på dansk. Det var jo glædeligt at høre, at der var så mange mennesker, som gerne ville ind og overvære denne udsendelse. Og så blev der jo lotteri. Ja, det er jo morsomt, at det går sådan i verden. Jeg hører, at de, der vandt i lotteriet, fik en billet, og de, der tabte, fik 4. Så hjertelig velkommen, de, der tabte og vandt. Jeg vil gerne have lov til at spride over til klaviaturet, som vi siger i den sydlige del af Spanien, i mangel af bedre. Og indledet med et par populære melodier, som jeg håber, de genkender.
For hvis de ikke genkender dem, så er de måske ikke så populære, som jeg havde regnet med. Undskyld, jeg sidder ned, når jeg spiller. God aften, det er orkestret, jeg siger god aften til. Vi har jo ikke fjernsyn endnu på vandet. Glimrende orkester. Kan de høre, hvad jeg siger? Nå, det er udmærket, fordi jeg ved, der er så mange mikrofoner her, man ved ikke. Man ved ikke, hvilken af dem, der er periskopet. Ja, periskopet. Hvis de har set skuden derude, og det går ud fra, at der er mange af lytterne, der har set efterhånden, så og tænkt på det vejr, vi er til har været ude for, så vil de sikkert indrømme, at man måske kunne ønske, at der var et periskop ombord. Men vi har da ikke haft brug for periskopet endnu. Victor Borge var jo et af højdepunkterne i den lange række af udsendelser, vi bragte i starten. Men det var skam ikke bare sjov, det vi bragte. Vi kunne godt lide at konkurrere lidt med Statsradiofonien indimellem i al venskabelighed. Det var det da i hvert fald fra vores side. Og alvorlige indslag kom der også. I fokus. Emil Schwefel, de kom spacerende herud til Radio Mercurs studio. Ja. Hvor alle de bor henne. I Olsensgade nummer 8. Inde på Østerbro? Ja. De er... Hvor længe har de været i København? Jeg har været fra den 1. november 55. Og det er... Hvor var de inde? Jeg kom fra Nyborg. Fra Nyborg? Hvor i Nyborg? Jeg var ude på hjemme for døve. For døve? Hvor længe har de været der? Fra den 15. i 5. 1954. Javel, hvor var de inden de kom på det døve hjem? Jeg var på Anders Wenges lærelse. Anders Wenge, hvad er det for noget? Det er åndsværenstalt, inden under Øststiftens åndsværenstalt. Hvor længe har de været der? På Anders Wenge, der er jeg været et år, fra den 4. oktober 1952 til 1954. Hvor længe har de været under åndssvageforsorgen? Jeg har været der i 50 år. 50 år under åndssvageforsorgen, uden at være åndssvag. Det er et af det moderne velfærdssamfunds svage punkter. Bolden går videre og videre, og ingen tør tage et ansvar. Det er sådan en ting, vi er til kan tage op her i Radio Mercur, fordi vi ikke er bundet af nogen som helst højere instans. Vi er kun bundet af vores egen samvittighed. Men vi skal over i det fornøjelige igen, for det fornøjelige har jo da heldigvis overvægten her på stationen. Kan de huske udsendelsen? Nu kan det være nok! Ja, goddag. I dag får vi kun et kvarter til at afreagere vores Giro 413 psykoser i. Og det er jo ikke meget. Det svarer sådan nogenlunde til at give en mand med lungebetændelse en halv aspirin. Men det må slå til for denne gang. Inden vi begynder massakren, synes jeg lige, jeg vil gøre opmærksom på, at hverken komponister eller forfattere har reageret på min opfordring i sidste udsendelse til at protestere mod, at deres kunstværker lider knækkedøden. Vi kan vist egentlig godt kalde det knækkedøden her. Og det er jeg naturligvis glad for det bekræfter jo min teori om, at de her ikke tager deres produkter særlig højtideligt. Og så til sagen, at der har kommet en mængde breve til mig med opfordringer til at myrde flere Tommy Steele-plader. Og jeg kan kun sige, at jeg må beklage, men netop Tommy Steele-pladerne bliver af ansvarlige betegnet som kunst. Kunst. Lødig kunst, som man ikke sådan gør nar af. I alt selvfølgelig ikke uden, at det kommer til at virke om tyskernes autodafier. Altså, respekt om Tommy Steele og hans plader. Respekt, om jeg må bede. Jeg kommer for øvrigt til at tænke på, at myndighederne i Sverige, at Tommy Steeles impresario blev ansøgt om fritagelse for forlystelsesafgift i anledning af en Tommy Steele-koncert. Altså fritagelse for forlystelsesafgift.
Men de svenske myndigheder afslog ud fra den betragtning, at her var der ikke tale om kunst. Tja, her kan man bare se, hvor forskelligt folk ser på den sag. Men Tommy Steele skal altså have lov at hvile sig lidt. Og så går vi videre. Der er andre breve. Der er nogen her fra om Kai Holms skulle gammel ven skal jo rent forgå. Og den har vi jo smadret. Det gjorde vi allerede i en af de første udsendelser. Og jeg synes, det må være nok med en enkelt plade. De vil da vel ikke have, at vi ligefrem skal gå ud og købe en til. Ikke tale om. Og så er der et brev fra fru Birte Sørensen, Strandparken. Hun skriver, kære Radio Merkur. Nej, det går ikke at læse højt. Det kan jeg se på det hele. Fru Birte Sørensen, de må undskylde, men de får altså ikke deres brev læst højt her. Det gør de ikke. Der er et brev. Må jeg som en ivrig lytter til deres programmer tillade mig at fremkomme med et par forslag til ændringer heri. Så frem de ikke til endet gør den plade, der hedder sådan noget som Lollipop. Eller i hvert fald stryger den af deres repertoire. Nu kan den være nok. Burde udsendelsen ændres til, så er bunden nået. Noget mere tamjanen kan vist ikke forventes. Og det er på forhånd tak for ændringerne. Ib Brandt, Hørsholmvej 25, Gentofte. Vi hører lige en lille bid af Lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Det må vist være nok. Det må vist være nok. Jeg tror, vi skal stryge resten for i dag. Og så hører vi det sidste smadre. Sådan her. Sådan lød den udsendelse altså. Og de kan måske huske den. Det var en af de første udsendelser, der medførte en kolossal korrespondance fra lytterne. Denne korrespondance er der heldigvis ikke blevet mindre i den tid, der er gået. Og vi har modtaget mange, mange sjove breve. Og specielt har vi modtaget et, som vi har modet os over mange gange. Det var et rundt brev. Altså med andre ord et bånd, som kom fra en af vores ivrige lyttere. Nu skal de høre. Nu kan det være nok. Ja, nu kan det være nok. Må jeg tale med direktør Jansen? I sommeren 1952 blev han underkastet en prøve, der viste en intelligenskvotient på 67. Hvad fanden er det for en ballade? Kan vi så få nattero? Nej. For de lytter til Bob Denver i Smalbylandgade 167. Goddag. Se, der er noget forkert. Vi kommer igen, så snart fejlen er udbedret. Ja vel, jamen så taler vi om noget andet imens. Jeg siger dem tak for deres brev af 9. september, hvor de forresten ovenkøb bad mig om at svare. Undskyld, jeg først svarer nu, men jeg har haft så travlt med at høre Radio Merkur. Nu skal de høre, hvor godt den går igennem her. God aften, her er fjernsynet. Lørdagsteateret var før i aften til ca. 21.35. Aldrig har det mange. Det lyder da ikke helt rigtigt. Vel? Ak, der ligger Merkur ødelagt. Nå, de vil tilbage og høre det en gang til. Synes de, det var så godt? Nå, jeg kan jo nok køre den modsatte vej her, for jeg har lige lidt mere, skal jeg have fortalt. Kan du så lige være stille et øjeblik? Hvad vil det sige? De lytter til? Nå, det har jeg fortalt dem. Mine herrer, hvordan kan det være, at det hver aften fra 7:30 og et par timer frem kun kan lykkes mig at få denne her? Her er fjernsynet. Så sidder man der med rødregnede øjne og håret ned ad hælene og leder efter denne her. Vi lytter til Radio Merkur. God aften, her er fjernsynet. Efter aktuelt har vi i aften Svend Holm i studiet. Vil de høre det i praksis? Værsgod, så nyd det. Hvor er det, du får en anden lasten? Hvor synes jeg, at Annika Håb, for jeg har et helt lidt på det. Nu får Kan de mon sætte dem ind i og blive siddende? Hvor svært det er at tage Merkur på den måde? Hermed slutter Radio Merkur udsendelserne. Nej, kæreste herr Vankilde, nu må de da ikke tabe modet fuldstændig af den grund. Det var jo ikke derfor, jeg sagde det.
Jeg sagde det kun fordi, de var måske ikke opmærksom på forholdet. Og så tænkte jeg, at vi måske kunne tale sammen om sagerne og få det hele i orden. Ja, kan vi ikke holde et møde? Så har vi samlet i al uhøjtidelighed igen. Nå, det gik stærkt. Men så kan vi jo begynde. Det er jo et ren og skær frekvensspørgsmål, og da vi jo ikke kan bede fjernsynet om at være så venlige og lukke. Og hermed slutter Radio Merkur udsendelserne. Nej, de gør ikke, Vankilde. Hold nu op med det slutter. Jeg vil bare spørge, hvorfor kan vi dog ikke flytte ned på 88,5 MHz? Hvad? Og velkommen på 89,550 MHz. Hvad med dit samarbejde? Hør her for eksempel. God aften, her er fjernsynet. Det var aftenens aktuelle, og nu bliver der pause til 2015. Jamen, det går jo glimrende. Her sender så Radio Merkur sine udmærkede plader for enhver smag indtil kl. 20.15. Og så når vi endelig er færdige med den 11:30 time med Bob det... Undskyld, altså bare ikke med Freddy Albæk. Så slutter vi simpelthen af på denne her måde. Tak for i aften, og på gensyn. Ikke sandt? For? Nu kan det være nok. Tja, sådan kan det gøres. Gå ind og tal med Lavets i morgen. Jeg gør det. Hov, de er vist overanstrengt, hva'? Derfor skal de afreagere i dag. Ja, det skal de have lov til. Nå, klokken er næsten 7:30. Lad os høre Merkur. Det er en LL Capella, jeg har, med 4-5 taster og 4 knapper. Den har mange gode ting, alt hvad man kan ønske sig. De kan også få den med 3/4 ærmer og guldknapper i en ganske enkel facon. Mange tak skal de have for det ganske udmærkede råd, de gav mig der. Ellers så er gode, om jeg så må sige, gode dyr rådne. Men hos dem er gode råd jo billige. Hør her. Hjælp, det er ikke til at holde ud. Kom med noget koldt. Regnbue isdessert med vanilje, chokolade og jordbæris i samme pakke. Den koster 2,5, og de kan få den overalt på Sjælland. De skulle prøve en regnbue isdessert i morgen. Tom's Yankee Bar. Og Bobs pølsebar. Efter amerikansk mønster. Og uden smag. Prøv dem. De koster 75 øre. Au, mit hoved. Hør nu på skvulper. Ja, men måske findes der blandt deres venner og bekendte nogen, som ikke kan lytte til os. Gud, er det allerede sivet ud og trængt ind hos dem? Fortæl dem, at de også skal komme til at høre Radio Merkur, endda en strålende fin gengivelse. Og ja, og jo. Jeg kan bare købe et lille Fona-fjernsyn med indbygget FM-radio og tandbørste, eller jeg kan lade min radio trimme om. Men det ved jeg ikke. De lytter til Radio Merkur, og de lytter bedst, når fjernsynet ikke sender. Ja. Du, nu er jeg sørme snart træt. Skal du have en Capri? Nå, det troede jeg var en appelsinvand. Men det er også en dejlig appelsinvand. Ja. Har de en vare eller en meddelelse, så har vi 200.000. Så skal de have mine gamle sko. Værsgo. Moderne longplaneplader er jo forfærdeligt sarte. Ja, det kommer der an på. Hvad nummer er det? Gentofte 8500. Gentofte 8500. Optaget. Og hvad siger de til den? Hvad for en? Den der? Jo, den duer ikke. God aften, hr. Jensen. Nej, lad os nu blive fri for de stenkast i aften. Vi skal til at tænke på at komme i seng. Hallo? Ja, jeg har prøvet at dreje antennen. Det siger de ikke. Jo, og det hjalp ikke spor. Nej, det siger de ikke. Og jeg kender 2 tætterhals som mig. Det siger de ikke. Tak skal de have. Hvem var det?
Det sagde han ikke. Nej, men han sagde, at han havde opgivet at høre Merkur hver aften fra 7:30, og at du gik rundt i nedtrykstilstand. Hvor? Inde på strøget. Han medbringer et sort lakeret herrecykel. Skift frekvens. Det er Hellerup 84 80. Hvorfor? Hellerup 84 80. Og hvor har de købt det fine gebis? Det lyder dejligt. Det er ikke tykket helt til endnu, hva'? Hvor meget var de, sagde Hellerup? 89 80. De kan få lydløse gebisser hos Jensens Tandteknik. Det siger de ikke. Både friluftsgebisser og tandhjul. Nej, det siger de ikke. Løse tænder indsættes på konto. Det siger de ikke. Tak skal de have. Selv tak. Hvem var det? Det sagde han ikke. De lyver. Det sagde han allerede i begyndelsen af båndet. Frøken Vipstav. Nu kommer der en særdeles vigtig nyhed. Information. Den lille, selvglade, formålsløse, ulovlige reklameradiosender, der kalder sig Radio Merkur, som myndighederne trods ihærdige anstrengelser aldrig fik ram på, og som ligger og driver rundt ude i Øresund et sted, vist nok i en robåd, mødte i går fredag den 7. november 1900. Ja, nu er det i hvert fald ligesom om, jeg ikke synes, det er sjovt længere. Nej, Kringelbak synes ikke, det var morsomt længere. Men det synes vi andre, selvom det jo også gik ud over os. Vi har fået mange slags bånd tilsendt fra folk på denne måde, hvor folk har gjort lidt grin med os, og hvor de også har rost os en smule indimellem. Og det har vi jo også været glade for, det er klart. Et af de morsomste bånd, vi fik, stammer fra Als. Det var ikke morsomt i sig selv, båndet, men det var morsomt, at det var optaget på Als, på en ganske almindelig radio med stueantenne. Vi dækker altså lidt mere, end vi gik og troede. Vi troede jo faktisk kun, at vi var en stor lokalsender for København. Men jeg kan også fortælle, at flyveraspiranterne over på Karup flyveplads lytter til os. De har bygget en specialantenne, som de har gået og eksperimenteret lidt med. Og nu sidder man altså over i Karup og lytter. Og skal vi sige goddag til den derovre? Jeg ved ikke, om de er begyndt at tale vestjysk. Men her er i hvert fald en lille speciel hilsen til Karup-flyverne. Og tiden gik videre for Merkur. Indslag på indslag. Skiftede naturligvis. Nu kan det være nok gik ud. Andre udsendelser kom til. Og vi nåede frem til julen. Kan de huske, da kongelige skuespillere Adam Poulsen læste op i Radio Merkur? Den lille pige med svovlstikkerne. Det var så grueligt koldt. Det sneede. Og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året. Nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med fart. Ja, man kunne jo godt have lyst til at høre det færdigt. Det er tiden ikke til. Hverken det tidsmæssige slår til, og heller ikke perioden på året. Men det er jo muligt, at vi får lejlighed til senere hen at høre Adam Poulsen igen. Det håber jeg da for mit eget vedkommende. Fra juleaften var der jo ikke lang tid til nytårsaften. Og jeg kan som godt røbe en lille hemmelighed nu. Det sker der vist ikke noget ved. Så det er jo sådan, at vi meget gerne ville have bragt midnatsklokkeslaget fra Rådhuset. Det kunne vi ikke så godt på det tidspunkt. Og det kan stadigvæk knibe at være helt præcise. For ude på skibet har vi jo ikke nogen mikrofon. Vi har ganske vist et ur, der går meget præcist derude. Så der er altså en teoretisk mulighed for at være præcise, når vi afspiller båndene. Men jeg tror ikke, jeg lyver, når jeg fortæller, at teknikerne mange gange står med hjertet i hænderne, når de trykker på knappen og kigger på uret, og håber på, at klokkeslættet, der bliver nævnt på båndet, kommer ud på det rigtige tidspunkt, sådan at folk kan stille deres ure efter det. For det er jo galt, da som 400.000 lyttere stiller deres ur 5 minutter for sent, fordi en eller anden dum stemme kommer ind og siger, nu er klokken 19.00 eller 17.00. Nu sidder teknikeren derude og smiler, for det er nemlig mig, der har den dumme stemme. Men vi var
altså meget nøjagtige. Og i øvrigt så er det jo en mærkelig følelse at sidde ved en mikrofon nytårsaftens formiddag og tælle baglæns 10, 9, 8 og så videre, og bagefter måle ud med en tammestok, fordi man nu ved, at en båndhastighed er så præcis, og så prøve på at få det startet præcist om aftenen. Det er en underlig fornemmelse at sidde og lave sådan noget om formiddagen, men det har vi efterhånden vendet os til. Vi har fornemmelsen, at vi taler direkte ud i æteren, selvom det foregår i et studie, der mest minder om et grammofonstudie. Og så byder vi det nye år velkommen. Og vi her på Radio Merkur siger alle vores lyttere og annoncører tak for året, som gik. Vesta til tross for at Haugesund Sjøforsikring har 12% aksjer i HMV. Prisen på tilbudene var avgjørende. Fylkeskultursjefen i Rogaland går ikke inn for å gi økonomisk støtte til vietnamesiske ungdomsgrupper til undervisningstiltak. Begrunnelsen for avslaget er at søknaden ikke gir klar nok orientering om hvordan undervisningen skal organiseres. Ved siden av dette mener fylkeskultursjefen at undervisningen som omfatter religionsundervisning, opplæring i egen kultur, ligger utenfor det kulturpolitiske området. Saken skal opp i kulturstyret i kveld. PLO-ledelsen kommer ikke til å anke det avslaget som er